Er du noget DNA fra morderen? Okay, det skal jeg nok sige videre. Hej. Jeg har snakket med retsmedicinerne, og de siger, at offeret er midt i 20'erne, og det blev skåret over ved halsen med en skarp genstand. Og der blev ikke fundet andet end rød læbestift under neglene på fingrene. Okay, super. Jeg skal nok kigge på det, og så kan du bare tage fri, og så kan vi arbejde videre i morgen. Det gjorde du. Vi ses i morgen. Ja, hej hej. Hej hej.